Min intention er at flytte min bevægelse ind i hans krop på den måde. Også hvis jeg skal lave et lås på ham. Og han er for stærk. Håndledene til at lave et lås på ham, hvis det bare er sådan. Men hvis jeg sætter min bevægelse ind i Rigon, så følger han sig. Simpelthen.